Der er en tørt Bundesliga i... Nej, det var der ikke. Men der er en Luka Modric, nej, der er en Kramaric. Nej, Brekalo. Jeg har ham i forvejen, tror jeg nok. Men Brek, du kan da godt... Nej, jeg havde mig ikke i forvejen. Men Brek, ja, hvad er der med Brek? Det er ikke så lækkert.